Hej, prøv at høre på min kone. Ja, så det er vasketøjskurv. Den fås fra, lad mig se lige, 1.700 kroner. Ah, det er gas! Og her er en vandhane. Den er jo i Danmark. Lad os se. Ja, yeah, it works fine, and I just want to fucking sleep! Få ny bageophænger. Det gamle kan jeg knække helt sammen. Og så husk at skylle toilettet, når du har gjort rent. And I just want to fucking sleep! Og radiator til varme. Hvad sagde du? Hvad tandbørsteangreb mod gigolo? Se, altså så nogen som mig. Gigolo, vi smiler. Og husk at udlufte, hvis du vil. But I want to fucking sleep!